komme ud til den her dejlige bro, de har lavet af bambus. Den rækker så hele vejen ud i en vand her, en kilometer ud. Hvor lang er I kamp? Jeg har en guide med her, der lige vil vise mig, hvordan man trækker en sadun. Det er jo den der trepinde fiske anordning der. Det kan man se herude. Et thailandsk fiskesystem. Klar med mig. Mai Mila, sagt du. Ja. Okay. Det var jo hvordan her du ind. Okay, vi prøver at se om vi kan hejse en anden ind op. Det kan jo være der er en fisk her i dag. Lad os prøve at se om vi kan trække en fisk op her. Ni blar mig. Er der fisk eller er der ikke fisk? Hun har han gården. Men det er bare en jæg, hun går nede. Hvor er han? Hvor er der er ikke nogen fisk her i kanten i dag. Det er flot at komme ud og se. Og så kan man også bare gå ud af. En kilometer. Værsgo og give den gas.